Hej og velkommen til 3D-eksperten. I dag der skal vi snakke om Flashforge Guider 3 Ultra. Det er en stor og hurtig printer. Den kan printe 300, 300, 600, så du kan lave nogle ret store og høje emner. Udover det, så kører den utrolig hurtigt. Altså det er virkelig en hastighedsprinter. Den er bygget ret solidt. Den har en dejlig stor glaslåg, dejlig stor touch display, så den er nem at guide rundt i. Alle de her store bearings, store rails og alt er bare bygget solidt og stort heri. Så det er virkelig en maskine, der kører stabilt, og altså det er virkelig en maskine, der holder. Den har magnetisk buildplate, så man bare kan tage den af og klikke emnerne af. Eventuelt når man skal gøre den ren og sådan noget, så er det nemt at få det ud. Altså virkelig solid, stor glaslåg. Om bagpå, der har du to muligheder for spole. Den kører dual extrusion. Så her der har du to kamre til 1 kilo spoler, og der sidder også hygrometer i midten, så man kan holde øje med temperaturen og sådan noget. Der er indbygget HEPA-filter. Kører man PLA eller PETG, så selve oppe i toppen heroppe, der er en glaslåg, som man bare kan åbne. Det er altså dejligt nemt, når man bare skal have nogle lidt lettere materialer, at man bare kan åbne her. Så skal du have en, jeg vil sige, industriel printer, der kører super godt og super hurtigt, så skal man prøve at kigge på sådan noget som det her. Du kan se den inde på vores hjemmeside, 3deksperten.dk, eller så har vi en ude på Amalienborgvej 57. Rigtig god dag. Hej.